Jeg tror ikke, at Coolshop tjener penge på det. Nej, det kan lige skal nul sige. Penge, nul penge. Nej. Nej. Hvor det, mange penge taber I på det tidspunkt? Jeg tror, vi taber minus. Er de udsolgt? Og de er alle sammen udsolgt. Nej, det går stærkt. Ja. Men Tobias, det var altså lidt, for du har nemlig ret i, at der er givet lidt tilskud for Coolshop. Hvad står der? Hvad sker der? Der var en anden, der skrev, hvad sker der? Hvad sker med hvad, Thomas? Hvad sker der, hvis man kommer ind og besøger os? Skriver Benedikte. Prøv lige at tjekke hende. Benedikte dernede. Vi skal bare lige se, hvad der sker, når hun kommer her. Tjek hende lige ud, mand. Tjek hende ud. Vi skal bare lige se hende. Benedikte kommer her. Hvad, jamen, det der sker, det er, hvis man kommer på besøg, så kommer man med i studiet her, hvis man har lyst til det. Og så, ja, altså, så er du med i nogle af de her sjove konkurrencer, vi laver. Ja, ja, altså det er lidt for sent. Du skal virkelig være hurtigt, hvis du skal nå limbo-konkurrencen mod laksen der. Men, men man kan også bare komme ud og få en krammer. Du kan ikke se, det er limbo, hvor gammel Benedikte her, er. Det, men, jeg er virkelig god. Altså, jeg skal nok vise mine limbo-skills, inden vi går. Fedt. Gør du det? Ja. Fordi, og så kan jeg vinde det æren, så? Det passer meget godt, men vi kan lige nå en kan lille kan vinde æren? Så vinder du det, Jørgen. Yes! Men han skal, han kan ikke bare vinde æren. Du skal komme under den her. Han skal limbe under det bord her. Det tror jeg er nemt for. Det kan jeg sagtens. Du kan sgu ikke limbe under det. Det er ingen mennesker i verden, jo, der kan. Jo. Er du ligesom ham der fra de fantastiske fire? Man kan også se Christines kasse her. Kan vi egentlig? Kan vi egentlig? Prøv at se, hvor lavt det er. Skal jeg gøre nu? Jo, det kan vi jo gøre med det der kamera. Ja, det skal du da. Så tager jeg bare æren på vej ud. Så vi gør lige plads her på Christines kasse. Okay. Altså, det er virkelig lavt. Det skal siges, at der er store præmier på spil. Hvor er det henne? Jeg har sat det på plads. Det kan godt være, det er et dårligt sted. Nej, det kan man godt se det her. Det ved du, hvor æren står? Jeg vil se, hvad der sker her. Okay, jeg vil også gerne se det. Så finder æren bag, jeg skal nok vise det. Hvis du klarer den. Og vi skal have musik og alle sådan ting der. Okay, altså, vi skal have musik. Men det er kun, hvis du klarer den. Jeg vil gerne have at sige, at jeg plejer at varme op. Og ikke, jeg plejer også at have joggenbukser på. Hvis du klarer udfordringen, så får du jo så det æren her, ikke også? Er du? Og vi gør lige sådan her. Nej, men du skal ikke varme op og sådan noget. Problemet er, jeg skal. Ja, der er ledninger. Ja. Selvfølgelig. Jeg kan godt. Du kan godt alligevel. Jeg skal bare lige høre, hvad for en sang. Du må ikke starte nu. Ej, den er ikke god, den der. Vi skal lige. Prøv lige at rette noget. Oj. Det her, det bliver godt. Jeg tror ikke på det, Klaus. Yes. Den er god, den der. Det er en god limbo-sang. Det er god limbo-sang, kan du mærke det? Det er limbo, okay. Det her. Kan laksen klare limbo-udfordringen? Kan han komme under det her bord her? Skal han vinde det fantastiske æren? Se ham engang. Han smiler, han er glad. Men er han smidig? Det er spørgsmålet. Laksen, er du klar? Jeg er så klar. Lad os se, om du kan. Nu kommer det. Okay. Limbo-kongen. Nej. Jeg er for langt bil. Kom så, ven. Yes! Bordet er ikke bredt nok. Nej, nu der er hul i ledningen. Jeg må sige, den er godkendt, den der. Det er så godkendt. Han har jo ingen knogler i kroppen, den der. Det er jo sindssygt, det der. Jamen, han skal have hånd på. Ja. Og der var ledninger, og du kan tage op. Jeg troede, vi var venner. Ja. Jeg troede, vi var venner. Altså, jeg kan ikke engang. Jeg har du kan have skå under. Over, næsten. Kan du? Jeg kan gøre sådan her. Kan du? Nej, jeg kan ikke. Det må jeg skulle sige. Du har kan man vinde noget med heste, spørger Frida. Ja. Vent lidt. Jeg henter det. Jeg har sat. Og vi har mange kategorier på Coolshop, men vi valgte en blanding af praktiske og humanitære årsager at stoppe med at fragte heste. Vi gør det ikke mere. Nej, problemet med en hest, der står i en postbil, så med de andre pakker, der pakker bagud. Så det valgte vi også. Yeah! Tillykke med det. Kan du vise hvordan det der altså, er hvordan det står skrive til indkøberne at der mangler et E'eren på lager. Men hedder Jakob, kan vi se det altså hvor smidig han egentlig er. Du hører ikke til mikrofonen på lige nu, skal vi jo bare se. Hvordan står et limbo move, altså et limbo sådan du ved. Altså hvordan? Ja, hvordan hvad magien? To ting. Yes. Det ene er, du skal langt tilbage. Man skal langt tilbage. Det andet er, du skal langt ned. Langt ned i knæene. Du kommer længere ned med hoften. Limbomesteren taler. Spred benene, siger han. Og helt ned. Så det er tilbage, og så ud i benene. Og så kan du komme længere ned. Se nu der! Holy, jeg har det væk. Det er jo fuldstændig sindssygt. Wow. Det er lidt ligesom, hvad hedder det, Mission Impossible, hvor han lige kommer. Sådan var det at se dig der. Ej, for helvede. Nå, du må hellere tage din mikrofon igen. Et godt spørgsmål fra Camilla her. Til jer to. Jeg tror, jeg går ud fra et spørgsmål til jeres stjerner her. Jeg tror, det kommer op nu. Der, ja. Det var en det var sådan et drillespørgsmål. Vi smider det lige op igen os her. Et relevant spørgsmål. Jeg kan faktisk rigtig godt lide ost. Jeg elsker ost. Jeg elsker også ost. Ja. Hvem hvad var det nu med hvad var den øverste det også der var spørgsmål? Mille vil rigtig gerne over ja, det er rigtigt. Du er heldig med Mille at lakse Rosine er smutte der at det lå i ene tid med Thomas Jakob. Hvis man kommer forbi.
René, han vil gerne vinde Xbox One. Hov. Mille, man bare være hurtig. Ja, det er jo tæt på, at man har vundet en, fordi vi har solgt dem til 999 kroner. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har banket. Der er ikke flere Xbox tilbage. Nej, der er faktisk lidt stort. Har vi flere Xbox overhovedet? Men vi kan godt lave sådan en gamer-konkurrence. Det har jeg set, det kan vi godt gøre. Det gør vi lige, det gør vi senere. Vi er slet ikke færdige, men vi har en guld gamer-controller, der står herover til konkurrence senere. Ja, det har vi også. Og når vi bliver lidt fulde, så ved jeg også, at vi bliver lidt gavmilde. Det er rigtigt, og jeg ved, at der ligger noget derover og gemmer sig noget guld derover, så det kan man godt glæde sig til. Ja. Han ligger derovre. Og forhåbentlig på et eller andet tidspunkt får vi fløjet drone. Og ja, hvordan går det med dronen? Er den klar til at barbere, Thomas? Der er telefon. Tager du den? Ja, Christine, det er din far. Hvor vil du have? Der er aftensmad. Jeg har ikke den ringetone. Har du set gadelygteren? De er tændt. Prøv at kende du overhovedet den ringetone der. Den er jo altså fra 60'erne. Nej. Er den ikke? Altså, du kender ikke ringetone. Det er en ringetone der. Du tror, du er en alarm. Kan du huske, at jeg har sagt, at jeg har sådan en drejeskive-telefon? Ja, præcis. Der kunne man ikke sende sms'er. Nej. Jeg voksede op der i 90'erne. Det var jo... Ja, der havde man kun... Ja, præcis. Yes. Okay, hvad hedder det? Hvad? Er der andre... Jakob? Er der andre gode? Prøv lige at høre. Inden du går... Ja, vi har det faktisk noget ret vigtigt, Thomas. Det var egentlig meningen, at jeg skulle styre slagets gang i dag. Jeg går helvede til, og jeg har ligesom taget over, fordi vi sejler nu og arbejder. Jeg synes lige, vi er nødt til at skal vende det spændende projekt, som du har gang i her i december, yeah. Hvor vi er rigtig stolte af at få lov at støtte op omkring. Ja. Yeah. Skal vi se, om vi kan lave en form for elevator pitch? Ja. Nu bliver det reklame. Nu skal I bare høre. Okay, børn. Lyt godt efter. Ja. Nej. Hvad er det, vi skal høre? Bum. Vi skal høre en lille historie. Bum, bum. Det glæder mig til. Nej, jeg kan ikke snakke. Det, der sker, det er, at til december, hele december, der starter jeg et nyt talkshow. Men ja. Ikke i tv, ikke inde i dit fjernsyn, nej. Men på YouTube, måske endda også på Facebook, måske begge dele, det kommer an på, om teknikken spiller. Det hedder Tabasco Show. Er det live? Ja, det er live. Det er, det er live nemlig show. Live, fordi er der noget, der er fedt, så er det live. Og det her det er jo live, så det er fedt. Præcis. Ja. Det bliver kendte gæster som medværter. Det bliver, der kommer til at være musik, der kommer til at være præmier og gaver. Vi skal komme rigtig godt i julestemning. Vi skal også rigtig godt komme ud af julestemning. Det kan også blive for meget. Ja. Der skal ske rigtig mange sjove ting. Der kommer challenges. Jeg har spurgt Christine, om hun ikke vil komme og være medvært en dag. Det vil jeg gerne. Det vil du gerne. Skal gøre sådan, så kan det sige. Vil jeg gerne. Du har ikke ved, hvad du har sagt ja til. Det bliver skide sjovt. Jo, jeg ved. Jeg kender dig ret godt, så jeg er klar på det værste. Det bliver nemlig værst. Ja, det er det. Det bliver skide sjovt. Og jeg er meget glad for, at Jakob og Coolshop, de ligesom lige har sagt, hey, det vil vi sgu skide gerne være med til at støtte lidt op om. Det lyder pisse sjovt, det der. Så de er vores sponsor, og jamen, jeg glæder mig helt vildt meget. Det første show, Jakob. Just in case you didn't know. Ja. Har man kunne høre, hvad jeg sagde? Ja, nej, det er bare, han skal bare røre ved det. Det første show, det første show, det bliver sendt den 4. december. Ja. Det bliver live. Og hvis man gerne lige vil vide, hvornår... Ej, jeg kan ikke huske det, jeg glemmer tal og sådan noget. Jeg er nødt til at få det at vide igen, nærmest på dagen og hele ugen op til. Jamen, så følger man bare lige mig på Snapchat eller på Instagram, fordi så skal jeg love at spamme mine sociale medier. Eller man husker på Coolshop, som selvfølgelig også vil... Selvfølgelig, eller man kan også hoppe ind på Coolshops Facebook-side, eller Instagram, eller har I en YouTube? Eller Snapchat? Jeg tror da nok lige, vi har. Vi har flere hundrede, der ser det. Og der er faktisk mere end 10. 100. Og man kan også tilmelde sig vores nyhedsbrev. Der vil det også komme i mailboksen. Ej, hvor er det fedt. Ja. Det bliver, jeg glæder mig helt meget. På en skala fra 1 til 10, der glæder jeg mig 12. Det kan jeg godt forstå. Og Christine, vi er heller ikke helt færdige med dig inden klokken 6 her, fordi du arbejder også med et spændende projekt omkring det her med, der er så tusindvis af produkter derude. Hvad fanden skal man købe, ikke? Ja, altså, ja, helt sikkert. Og hvad tænker du så? Ja, men lidt omkring sådan noget, at du vil guide lidt omkring produkter. Hun vil lave en YouTube-kanal i fremtiden. Ja, eller hun vil lave en YouTube. Hun vil lave en YouTube. Jo, vil jeg lave en YouTube-kanal. Ja, det er det hun vil. Jeg tror faktisk du er rigtig god til at lave YouTube. Det tror jeg også, du er fedt. Nej, du er sgu mega god. Ja, så køb en kamera. Det er faktisk en god idé. Lav en YouTube-kanal. Så køb en kamera, halløj. Film der går. Det er bedre end det her. Nå, okay. Ej, hvad det hedder? Ja, men jeg bruger jo rigtig meget af min tid på YouTube til at guide omkring produkter og sådan nogle ting. Ja. Til at man skal bruge det rigtigt. Men døjer du ikke også tit med, hvor skal folk købe dem? Og jo, sådan helt der. Og det hader jeg selv, når jeg endelig ser noget fedt på nettet. Også jeg. Og det er problemet med Pinterest og sådan noget, synes jeg. Det er, så ser man noget mega fedt. Where to get it? Ja, det er ikke nogen steder. Nej. Og I er super gode til at have gode ting, og jeg glæder mig super meget til, at I får meget mere makeup i fremtiden. Ja, fuldstændig ret. Ja, og man kan altid skrive ind til os på kundeservice, hvis man synes, der er noget, der mangler eller et eller andet. Vi elsker jo at få feedback. Ja. Det kan være svært, fordi vores eneste frygt bare at have
for meget. Vi vil bare gerne have det rigtige.